Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi med Nufi. Og når vi spiller med Nufi, så har vi det sådan med, at vi har som regel nogle scoff games. Det her, det var yberscoffed. Altså, vi havde sådan en game, sådan, ja, hvor Nufi han overlevede og var en fucking ninja. Og så, ej, den tabte vi så. Det var rigtig, rigtig ærgerligt, fordi det havde fortjent bedre. Men så døde vi til en eller anden med en guldpomme, der havde 19 kills og sådan ting. Han var lidt, han var en gamer. Det var så, hvad det var. Så var der game mere. Og det var også scoffed. Det var, jeg dør hele tiden, by the way. Så er det kaldt. Og det er nu for det rebooter. Og så vandt vi. Og så var der game mere bagefter, hvor kom nummer 2. Så altså, det var sådan noget, vi døde op sporen og fik rebootet flere gange. Altså, det var virkelig skønt. Og vi fik en anden, en første og en anden. Somehow. Jeg gad godt, en af dem mere var den der, den første. Ej, det kunne forstå, at du vinde. Men det er, det var lidt for skoft. Så ja, yeah. I don't know. Enjoy the skoft royale video, yes. Jeg kan ikke lægge snakke lige nu her, ikke. Ja. Lad os bare komme i gang. Ja, den ene, han er en egg launcher. Den ene, han er stadig skyde. Er de med i det her? Ja. Oh shit! Hvad er en anden? Wait, jeg blev one-shotet. Ja, okay, der er to holder. Jeg tænkte, du var en smate, der sad ovenpå. Det var der en fra et andet hold. Han skal nok sætte race ovenpå nu. Men du har ikke så meget liv, kan man sige. Jeg har cirka 1 HP. Hedder han at få lootet? Så skal vi nok til Stealthy. Kæft, det er ninja, det der. I kommer nok herovre lige med. Var det en shotgun? Ja. Oh, det har jeg. Det er jo heldigt. Det er simpelthen dårligt. Jeg havde lige sagt. Wow. Apropos dårligt. Vi tager en anden bil. Og 69 fuel. Det skal vi ikke have noget af. Nej. De vil gerne have noget af os. Ja, og de rammer ikke. Want my body! Vent. Ja, jeg skulle lige have skiftet. Jeg kunne ikke se noget på taxifilmen. Der er sådan lige her. Fuck. Get fucked. Åh, oh, han er hvid. Han er one shot. Yep. Det, hvorfor er det? Jeg føler, at man er blevet nemmere at ramme i taxa, jeg føler. Er et andet hold, der står ude Vesters. Han bad. Ja. Der er tre holder. Jeg er ham, der første mig. Du er ninja. Over tre midkets. Og så er han væk. Hvordan fat? Og så er der bare partymusik af. Let's go, Shane. Oh my god. Åh. Jeg kan også reboot. Hvad? Ved du, hvad det skal bare have? Ej, måske ikke. Men føler det bliver spændende, det her. Du skal bare ind. Yep. Det skal du også. Når man tænker på, at vi ikke har nogen kills, så er det fandme været et intens game. ja, det må man sige. Åh, nej. Det overgår man heller ikke lige, det der. Ikke lige den bedste lyd i verden, altså. Har du en shotgun? Ja, jeg cracker ham. Nej, jeg hedder ham på. Men de kan ikke høre dig, fordi vi kan... Ej, vi fucking sneaky. De hører os ikke. Dagen, vi bliver spottet i det spil. Altså, vi er... Vi er som sådan nogle sneaky mus. Fordi en mus er ikke meget sneaky. Vi rotter. Det er vi. Vi er sådan fucking rotter. Kom bare... Jeg smadrer lige de her sten og får lige lidt mats. Vi er kakkelakker. Prøv at hele verden dør. Vi lever bare stadig. Også i kakkelakkerne. Sæt det. Nå, ja. På cartoon, ikke? Ja. Am, knocket. Der er en tilbage. Han er på os. Der er en big pump dog. Det var ikke meget damage. Nej! Ah, der kan det ikke gøre så meget, den her. Nej! Han er 19 kills, han var sådan en fucking gamer, ham der. Han er en guldpump.
Ej, hvor skulle man lige møde ham til sidst? Ej, der synes jeg, at vi fortjener bedre. Eller du har i hvert fald fortjent bedre der, Nufi. Prøv at det der ikke. Det havde været det ultimative scoffed game, altså. Det havde seriøst været det ultimative Kønner Nufi game. Ja, det havde det. Du skal lave noget, merch, hvor der står scoffed gaming, på. Lige før. Det var ved dig, hvor der er sådan en... hvor du har en krone på hovedet, hvor der står Victory Royale, og så skal du bare savle helt vildt. Men vi kan bevinde den nu, Nufi. Det er ikke lige så skuffet, det tror jeg ikke på, men altså... Han er også blevet irriteret, hvis jeg havde fået ham til sidst. Jeg havde 0 kills, og han havde 19. Jeg havde 2, men... Ja. Så i alt havde du 0 kills. 0? Ja. Okay. Hvis du havde 2... Ja. Og du havde minus 2... Det er faktisk rigtigt, det er en KD på 0, det er rigtigt. Jeg er på vej til at tage den her ned nu. Jeg kunne ikke beslutte med alt andet lige imellem. Stærkt. Cracked. Han tog bare kort og skrædder sig. Og tager jeg bare den der guldskar, de har købt. Det er fint. Found him. Han havde også en skar. Han havde en lille revolver. Hvad, de skal have nogle mats egentlig. Og jeg har bare okay, wait, okay. Just, what the fuck sker der? Jeg glæssede ind imellem begge de der, så sad jeg bare sådan og... Hvordan? Jeg var sådan ind imellem, og det var ikke... Ja, det var så mærkeligt. Hvis du var en rigtig gamer, så fandt du lige nogle nødder. Hvordan rammer det der, ikke? Det forstår jeg ikke. Okay, Crazy Frog. Ja. Hvad er du? Kommer du ikke med? Cracked. Thank you. Han vil nok gerne ind til mig nu. Okay. Jeg skyder ham den anden. Han er cracked også. Han er... Hold op, han laser. 105 på ham, ja. Controller player! 105 på ham, lederne mig. Han er ramt 40. Han er cracked. Øj, der er flere. Fuck, Mikkel. Der kommer third party. God gammel. Den ser mere skuffet ud, end den er. Hvorfor er du så chok på ham derfra? Ja, men det var fordi jeg prøvede at skyde ham til at starte med, men der var inde i bilen, så der kunne jeg ikke skyde. Hvordan er en, der sidder inde i den der... Nej, han løb, hva? Og det er ham! Nej, den der... Det er ham, hvor den fanden er han kom derovre. Der smækker du ud. Jeg har faktisk også et mæk. Jamen, jeg er en Anders. En Anders Eggert. Oh, wait, oh. Det kan ikke mene, jeg skulle smide dem. Okay. Wow! Jeg har skudt til den der. To. Den er bare sådan lidt... Den er ikke god, den der. Er den ikke? Nej, fordi de springer ikke insta. Der kan det gå ret langt, hvor du har skudt den. Så ligger de bare, og så springer de efter. Er det ikke bare som den, eller er den blevet nerfed, eller er den ikke bare som den altid har været? Den er pænt meget nerfed. Den er ikke særlig god. Den lyder heller ikke så skræmmende igen, når den eksploderer lidt. Oh shit! Ja, det er på hold nu. Ja. Så er jeg 2 på dig. Ja. En af 1 HP. Nå, han sætter sig så shaker, men han... Oh, kan du købe min... Hvad kommer der? Nej. Du vil lige ved nakke mig. Det kan jeg ikke gøre for. Ja, det første derfra. Kravl! Ja, jeg prøver med, at han har bare en skar, så det er andet, sådan havde en eller anden blume. Der uden, hvad siger jeg, kan sige. Ja, men lige kunne snige ind der var den god, men ellers så... Den kobier mig. Det gør den. Jeg ved ikke om du har hørt det, men de kalder mig Mr. Sneaky ude i byen. Jamen det har jeg godt forstået. Okay, de kan finde ud af at placere dem der til gengæld. Det forstår jeg godt. Jeg mener, på den anden side derfor. Hvad? Jeg ved det ikke, Kønne. Gal. Hvad ham fra før? Han tænker, how the fuck? Why are you still alive? Jeg tror, han smager det her også. Måske. Næh. Hvor er der to? Fuck det, vi topper højden.
Jeg bliver bare ved med at bygge op af. Det er vores der. Skuff Gaming's butur. Oh my god. Ej, det er det ultimative skuff, det her. Har du en shotgun? Ja, en grå makeshift. Jeg har ikke nogen... Ja, du har ikke nogen... Hvis du kan komme ned og hente den dernede, så kan, vi, så kan du godt få den lille af på ham. Så ved jeg, så går du ned og henter den. Det gør jeg her. Du skal tage, altså, du bliver nødt til at lære at spille med den der også. Der er nogen ved mig. Ja. Hej. Hej. Jamen, så kan du spille med den nu. Fuck dig. Ja. Og så giver vi ind i zonen. Hvad fanden finder der? Jeg har bare ikke så mange mats. Jeg har 100-200. Det er... Ja, nå, ingen stress, ingen stress, ingen stress. Ah, nej, det er meget bedre sådan. Er du klar? Ja. Vent. Nu. Der er nogen derinde, okay. Jeg er alligevel landet i et fucking træ. Det er lige mere magt, det der. Cracket. Han er hvid. Nu. Oh, sorry. Kønne det ikke første gang? No, det er i hvert fald ikke. Og nu dør. Han er grænt af det der. Ja, hej. Hej. 103. Bum. Eller 203. Let's go! Var det pumpkingmanden? Ja. Let's go! Jeg skød ikke lige med min bue. Det holder. Jeg skulle måske have taget de der fisk med. Det kunne være en god idé. Den ligger der i kist! Åh, den kommer ind! Jo, ja, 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 ja. Den får vi nu, Fi. Det skal vi have. Det er vi. Jeg skal ikke lige ud i zonen nu. Det skal jeg lige vende med. Kom så! Den får vi ikke. Den får vi ikke. Rykker sig sgu igen. Han er 103! Let's go, champ! Oh, vi har seriøst de skuffeste games. Oh my god. Jeg siger, jeg fatter, hvordan vinder vi. Jeg sagde jo, at vi fik redemption for det til ske. Jeg ved ikke, hvordan vi vinder. Så hvis man kunne have bettet på os, da du blev knocked der. Hvis man kunne bette på os der, så havde det jo været uendelig vanvittige odds, man kunne have fået. Ja, altså Leicester vinder mesterskabet i 16 eller 17 eller hvordan det var, så ligger vi lige over der. Altså, ja. Grækenland vinder EM i 2004. Den er også, der er vi også deroppe. Ja, oh my god. Jeg ved ikke, hvordan jeg bliver med. Jeg troede faktisk, jeg havde misset muligheden, fordi der, hvor jeg stopper med at ja, jeg tænkte lidt det samme. Der troede jeg også, at... jeg troede, at det var... Men så var der heldigvis et andet hold, der kom og fejlede det hold, som var vel på mig. Jeg synes, tror jeg godt, at de tænkte... Altså, hvis jeg sidder og rebooter nu, så kan det ikke være særlig stor gamer. Men... Sidder bare midt i en fucking fight. Altså, uden at bygge. Det var... Sidder bare dernede. Oh my god. Hvorfor er det anden gang, jeg kommer herover, hvor der ikke er nogen keys derude? Og... Der er i hvert fald 3 chestbånd inden, så er den her ude, den ved jeg så ikke om der. Ellers er det anden gang i træk, hvis den ikke er. Den er ikke. Det er anden gang i træk, hvor der ikke har været nogen med 4 chestbånd. Jamen, skulle du så ikke overveje at gøre noget andet? Jo. De kunne også klare at putte 100% chestbånd i deres spil. Nok en. Break ham her. Jeg laver bare en grøn pump her. Ja, kom to mand på mig. På mig. Nok en ind. Nice, Kønne. Du er en gamer lige nu jo. Nu jo. Oh, fuck! Han skød i chok. Han sidder der. Han løber der. Nice! Jeg tror seriøst, han jeg hopper ned. Og så fik han en chok og skød og trykker på sin mus. Der ramte mig i hovedet. Han skød, han trykkede ikke engang, han flækkede bare musen ind i sit keyboard. thank you. Hvor kan jeg ikke sætte de minis der? Giv mig minis! Backpack fuld, jeg har ikke nogen minis. Nu fik det de falske minis. Jeg kan heller ikke samle dem op. Jeg har ikke. Men de røg ned.
Det synes jeg er træls der, Nufi. Det er jeg ikke fan af. But my backpack is not full. Så det er night til det der åbenbart. Super. Ja, det er fandme et scam. Jeg fik minis! Nå, fair. Oh, spillet det indså lige, at det havde scammet. Her, jeg kaster en til dig. Vildt når man bare kan smide glassen der, så... Ja, det er ikke... Vent, prøv lige at kaste mig igen, inden du drikker den. Jeg kan se, om jeg kan samle dem op, så. Wait, no. Hvis jeg bare løber hen over dem. Ja, ja. Fuck, jeg er big green. Så er sgu dobbelt minis. Hvor flosse. Se mig, jeg er fra sæson 2. Ja, var det, jeg skal ind, faktisk ikke engang spiller. Kan du lige ramte den? Kan du bare komme over på den? Du er ikke, når du går... Hvordan fanden for jer der? Kæft, jeg er tyk. Ja. Det er nok. Wait. Der kunne være hans mate. Det gør han. Ah, fuck. Det gør han, og jeg står shaker. Jeg har ikke regnet, at han har shockwave uden mig. Han er hvid, så... Prøvede det her før. Bedre sådan. Det er ikke første gang, jeg har prøvet. Men han var så... Altså, du så også der... Nej, det så du ikke engang. Nope. Da jeg prøvede at SMG ham deroppe, der var han også hvid. Hey! Ha! Og det var ham. Ja, det var. Jeg tager din chokwe. Ah, okay, man kan ikke bygge det her. Okay. Det er kun kønner, der kommer til at kunne bruge den, eller yep. Blive rebootet her. Det er mig. Det er min. Det er min. Nej. Nej, vi skal ikke den vej. Så er det lige meget med bygget af. Nej, det er løgn! Nu siger mig, at de er to, og jeg får ikke lov til det. Det giver skjorten. Nej. Ja, de har fuld skjold. Altså, det blev skuffet igen. Men det var ikke lige så skuffet som de andre games. Og det var ikke skuffet nok? Nej. Ej, hvis jeg lige havde ekstra mine, så havde det været bedre. Ej, så havde du slet ikke været skuffet. Nej, det er faktisk rent nok. Det er nok. Du havde faktisk for meget liv der. Det er, ja, det er nok lidt det, vi er ude i, faktisk.